Hej, mit navn er Jan Brins. Jeg arbejder for Eaton og arbejder med UPS-anlæg i rigtig mange år. I dag har vi taget vores nye kompakte UPS-anlæg 93 PS med, som udmærker sig med at være modulopbygget og køre med en af markedets allerhøjeste virkningsgrader. Når man er modulopbygget, så er det muligt at reparere anlægget på ganske kort tid, hvilket så også resulterer i en af markedets allerbedste oppetider. Ønsker I at få mere vejledning eller anden information, så kontakt os endelig. Tak.